den gode velkomst for børnene betyder egentlig alt. Altså sådan, det er det, der ligesom kickstarter dem, og der er rigtig mange, der er ked af det, når de første dage skal starte og se en hel masse nye mennesker, og de kender os ikke. Så de skal lige have et lille skub, og der skal de bare have den der tryghed at træde ind i, hvor de ligesom godt tør sige farvel til deres forældre. Og så ligesom træde ind i det her fællesskab, vi prøver at lave for dem, med en masse velkomstleje, og vi sørger for, at de ligesom ser hinanden, taler med hinanden, helst også får talt lidt op, så de tør være i det her, de skal bruge tid på de her dage. Så det er sindssygt vigtigt for børnene, at de får den her tryghed til at starte med.